Her nu en vejrudsigt. Anna Holte, islag igen i dag, eller slipper vi for det nu om stunder, eller hvad? Ja, der kan godt være en lille smule sandsynlighed for det. Det er primært så her et helt sydvestligt omkring Lolland-Falster, hvor der falder en lille smule regn på nuværende tidspunkt. Så man skal altså være opmærksom i trafikken i dag, og det gælder både isglatte veje og islag, og der kan altså også godt opstå noget rimtåge. Men når det så er sagt, så er der altså også opklaringsmuligheder. Og der er der, når man kigger på satellitbilledet her, det er godt nok fra klokken 4, men det bevæger sig altså længere og længere hen over land, denne her opklaring. Så det betyder altså, at hvis man befinder sig omkring vestkysten her i formiddagstimerne, så er der altså store chancer for sol. Og ellers så har vi altså et par temperaturer, der ligger under frysepunktet. Det er fortsat en rigtig, rigtig kold vinterdag, og ud på eftermiddagstimerne, ja, der er det lidt det samme. Dog er der dog større chancer for, at solen ligesom forplanter sig over et større område af Danmark, og det er jo dejligt. Men temperaturer er stadigvæk under frysepunktet. Men Anna, bliver det så ved de næste par dage med at ligge lige omkring frysepunktet, eller hvad sker der? Ja, det fortsætter. Det fortsætter i den grad. Vinteren, den har altså marcheret hen over Danmark, og den bliver ved med at være over Danmark. Isdøgn, som bliver kaldt, hvor det både er frost i dagtimerne og i nattetimerne. Så vi kan godt gå 5 dage møde, hvor det er bidende koldt, og så har vi den her østen- og sydøstenvind, og det er her, den her kolde kulde kommer fra.